Jeg har taget nogle mundbind med. Er det din gamle? Nej, de er helt nye, og jeg vil simpelthen nu, fordi i aften klokken 00:00, der sker der jo det, at vi ikke mere skal gå med mundbind. Så nu vil jeg helt rituelt sige tak, fordi I kom, Asger Aamund, Özlem Cekic, og så vil jeg makulere et mundbind, og jeg håber ikke, det nogensinde kommer tilbage igen. Håber I det? Jamen, det kommer jo tilbage. Altså, det der med at sige, at nu er Danmark uden for corona. Nu vil jeg ødelægge den gode stemning. Det kommer ikke tilbage, for det har ikke nogen effekt. Så kan vi makulere mundbind her på stedet, og vi bliver ved for at bevare den gode stemning. Se, det ser da flot ud. Ja, fantastisk. Det var meget fint. Vi er tilbage i morgen, samme tid, samme sted.